Hvad så, drenge og piger? Så har mig og Madsen skulle pakke alt det, vi skulle have med. Og nu er vi klar til at tage til Herning. NPH. NPH Bæverman! Ja, vi har fundet det rigtige sted at sidde, og jeg sidder nu og streamer, så vi sidder bare og chiller. Okay, så sidder vi i bilen, og vi er bare ude med McD, så ja, vi køber Monster, hun sidder om foran. Det er lort at holde billedet ikke mere. Jo, kom, skal med i vloggen. Du skulle da ikke tage filmen, når lige når vi er vågnet til klap her. Jo, jeg skal lige filme dig. Godmorgen, Madsen. Godmorgen. Godmorgen. Nej, film mig lige. Altså røvhuller. Raus! Raus! Hvad så, drenge? Nu sidder vi lige for morgenmad. Jeg har fået noget ost og noget, og Madsen har skulle få noget rullepølse og noget pålægtschokolade. Så det er nice. Og vi har fået en fucking... Hvor sent, mand. Hvad fuck er det her for noget lort? Det er fandme en Falcon Knife, det der, mand. Ja, ikke det, mand. Men når vi spiser, så skal vi ned og spille noget CS. Vi tager lige nogle Smurf games og varmer op. Og så tager vi nogle games. Og Bremsens mål er de 2 dage, eller hvad? Ja, det er sgu målet. Det er godt, Madsen. Og mit, det er Ellie, så det bliver nice. Det er godt, Madsen. Jo. Jo, der bliver lige over at slukke Lundofs computerskærm. Men det vi gør, det er, vi skal jo sørge for, at han ikke ser. Vi skal her og gøre det under. Bare 2 af dem, okay? Bare 3 af dem, så. Det var omkring 5-4 timer. Ja, online. Ja, der er det her Michael. Ja, Michael, så. Jeg troede, det var Shabab. Nej, jeg troede, det var Guam. Sabotage. Hvad skete det med min skærm? Hvad fuck laver I? Hvad skete der? Min skærm er gået ud, hvad jeg lavede. What the fuck? Der er game. Nå, han bare slukket nu. Fuck, jeg troede lidt. Okay, nu er det så blevet aftensmadtid, og meget Madsen sidder og spiser, og ja, det er bare hyggeligt. Madsen, han skulle så lige tage 2 stykker kylling i stedet for 1, som der var blevet sagt, men ja, jeg var selvfølgelig så pædagogisk bare til 1 stykke. Men ellers ville vi så starte streamen, og så får jeg med at se derfra. Vi sidder live lige nu på Twitch, og vi streamer for folket, man. Og jeg kan sige, at jeg bliver spammet der på chatten. Hej YouTube! Hej! Shout til vloggen! Og jeg smutter herfra igen. Hvad så vloggen? Jeg er lige blevet færdig med min 10 timer stream. Madsen er nok gået, men jeg har fuldført det. Jeg er streamen. Jeg har stadig 10 serier, så det er fedt. Klokken er nu 5, og jeg er ved at være rigtig træt. Jeg ved ikke, om jeg går i seng, eller jeg bare holder ud til i morgen. Eller det er så i dag, men ja. I morgen skal vi pakke sammen, og så skal vi hjem af. Men det var det for her. Ja, det er godt. I'm a motherfucking legend, it's so great for my city. I'm the realest one that's reppin'. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always